Hej, jeg hedder Bente Rønberg. Jeg har lavet den her video for at reklamere for mine kurser. Jeg holder kurser i maskinstrikning og i designernet. Weekendkurser holder jeg herhjemme på min privatadresse i Hjerm, som ligger tæt på Holstebro. Ugekurser, dem holder jeg på Herregården Holstebro, som ligger ved Spøttrup, tæt på Skive. Er du interesseret i at vide mere om mine kurser, så kig ind forbi min hjemmeside, auxonvilde.dk, og læs mere om indhold og dato.